Vores overemne i denne rapport er hormonforstyrrende stoffer. Vi har så lavet et forsøg, som hedder Er der gift i vand? Og vi har brugt stoffet hestebalsam. Vores team, administrator Hilal Erdem, formand Sara K. Hausmann og vores garant Philip Christensen. Formålet med dette forsøg er at illustrere giftighed i forskellige stoffer på baggrund af døde dyr, som så er krebset. Metoden til dette forsøg er, at vi startede med at lægge 1 liter vand i en bærglas plus 3,5% artemisert, hvor den så skulle stå i 20 grader. Derefter havde vi 6 reagensglas. I den ene af dem, der skulle der kun ren gift i, som så er 2 ml. Og i nummer 2 skulle der 2 ml gift plus 2 ml saltvand, som så er artemisert. Og fra 2'eren af påførte vi så 2 ml til 3'eren. Og der blev vi så ved indtil 5. reagensglas. I 6. reagensglas var det kun 2 ml saltvand for at lave vores kontrolforsøg. I punkt 3, der påførte vi 0,25 ml tandpasta. Hestebalsam. Og 1 ml artemisert med dyr i. Det er så samme væskemængde og forskellig koncentration af gift. Derefter så tæller vi og noterer vi levende dyr. Punkt 4. Vi skal både tjekke de levende dyr efter 24 timer og efter 48 timer. Og det skal så stå i mørke med 20 grader. Vi har så 3 videoer her, som vi tog under forsøget, som I lige kan se her. Vores resultater efter 24 timer. Der var 25 ud af 32, der overlevede. Og det kan I så også se med de 5 andre. Og efter 48 timer var der 11 ud af 25, der overlevede. Og så det samme kan man se med de 5 andre. Ja. Efter vi har fundet vores rådata, placerer vi dem ind i en graf, både efter 24 og efter 48 timer. Ud af x-aksen har vi koncentrationen af vores opløsning, og ud af y-aksen har vi den procentdel af krebs, der døde. Det vil sige, at vi tog forskellen fra, hvor mange der var, og de overlevende, som var i vores rådata. Her kan man se, at efter 24 timer, så var den blå linje, at der er høj dødelighed ved den højeste koncentration, og derefter falder lidt, men underligt nok stiger den igen ved den laveste koncentration, hvilket er en smule mærkeligt ud fra teorien. Efter 48 timer er der ikke så mange dyr, der dør ved den højeste koncentration, men derimod ved koncentrationen 0,25, hvilket også er en smule mærkeligt i forhold til, hvad det siges i teorien. Og vi vil gerne finde vores grænseværdi, og den gør vi ved hjælp af vores LC50, som er at finde ud af, hvornår at den, altså LC50 er den koncentration, hvor 50% af dyrene dør. Og for at når man laver den her grænseværdi, så ganger man med en sikkerhedsfaktor på 1000, for ligesom at få det ud et bedre resultat. Derfor har vi indsat 50 i vores funktion, som var logistisk, og har så solvet den og fundet ud af, at x var 0,00002, og så har vi så ganget med 1000, så det blev 0,002, som er vores koncentration, når 50% af dyrene er døde. Dog har det været lidt svært at lave vores grænseværdi, i og med at vores resultater ikke har været helt som vi havde forventet, i og med at ved lave koncentrationer er der flere, der dør, både efter 48 og 24 timer. Så derfor er vores
C eller LC50, og dermed også vores grænseværdi ikke så den er ikke blevet ligesom vi havde troet, og derfor kan man ikke regne lige så meget med den. Dog har vi taget den videre til diskussionen og vores diskussionsspørgsmål, hvor vi blev sat i den situation, at vi for eksempel har været i et sommerhus, hvor rensningsanlægget var nede, og vi skulle derfor se, om vi vil overskride den her grænseværdi, som vi har sat. Derfor tog vi udgangspunkt i, at vi var en person, som skulle tage et bad, hvor man bruger 3 ml af den her balsam. Vi googlede dernæst, hvor meget vand en gennemsnitlig dansker bruger på et bad. Altså hvor mange liter vand, der bliver brugt på et bad på 5 minutter. Det var mellem 30 og 40 liter vand. Men da vi kom frem til, at man nok kun bruger 1 minut på at skylle den her balsam ud af håret, så tænkte vi, at så ville vi nok lige gange det ned, så der kun var 7,5 liter vand, som den her balsam blev fortyndet i. Så først så fik vi omregnet vores 7,5 liter vand til milliliter, hvor vi så dernæst dividerede det med de 3 milliliter balsam, som blev brugt. Der fik vi så resultatet, at det vil blive fortyndet til 0,0004 ml, hvilket ikke overskrider vores grænseværdi, men at man faktisk kunne tage 5 bade med samme mængde balsam og samme mængde vand, før at den vil overskride grænseværdien. Og så blev vi så spurgt, om det var ufarligt, hvis nu også naboen udleder kemikalier til samme afløb. Og der har vi så gået ud fra, at det var samme kemikalie, altså den her balsam. Og der har vi sagt nej, men med mindre at der bliver taget mere end 5 bade, som vi også sagde før. Der har været en del fejlkilder i det her forsøg. En af dem kunne være, at når vi har pipetteret vores krebsdyr op, har vi også fået nogle æg med, som skulle have knækket i forsøgsperioden, men vi har også haft lidt svært ved at tælle krebsene i brøndene, da de har været levende. Så det har helt klart haft en indflydelse på vores forsøg. Vores konklusion er, at vi har haft lidt svært ved at konkludere noget, men at man måske en anden gang kunne kigge tilbage og se, om de her krebs har en eller anden form for interval, de bedst kan lide at leve i. Og så har vi fået vores LC50 til at være 0,00002 mikroliter, og så har vi vores grænseværdi til at være 0,002 milliliter. Det er simpelthen de resultater, vi er kommet frem til. Tak.